Hej, vi har lige fået en lille hund ind, en halv havanese og korte det tuller. Hun er 2,5 år, hun hedder Mina, og hun har det rigtig, rigtig svært med mennesker. Hun har det faktisk så svært, at hun faktisk har lykkes at bide. Og det er jo ikke godt. Og jeg kan jo høre hende derinde nu, hun står lige og gør. Det er en times tid siden, vi har fået hende. Mit første møde med hende, det var rent faktisk for 3-4-5 uger siden, da mor og far lige var forbi, og der var hun ved at slå fortænderne ud på sig selv. Op ad bilruden, fordi at Henrik, du skal dø, og jeg skal nok hjælpe dig med det. Så sådan har hun haft det. Det spil, der skal i gang nu, hvor det er, at jeg egentlig skal ind til hende, hun står lige og gør lidt derinde, fordi hun kan høre, at der er nogen herude nu. Så det er meget typisk for den slags hunde, der er nervøse på den måde, som hun er. Der skal et spil i gang, det skal jeg lige forklare om lige om lidt. Som vi gør med de slags hunde, der er nervøse. Fordi hun er en nervøs hund, hun er en angsthund, hun er bange for en masse situationer med mennesker og sådan noget, og andre hunde. Men det, der ligger i det, det er, at de kan gøre 2 ting. Enten så kan de sige, fuck, jeg er bange, jeg stikker af og løber af helvedes til. Det er den ene ting. Den anden er, at nå, hey, det lykkes at gå frem og sige, og så er menneskerne selvfølgelig gået baglæns. Og så synes hun, jeg er en stor orkal, og det er den måde, jeg får dem væk på, som den ønsker. Den ønsker jo ikke kontakten. Så det vil sige, ja, det er hundekoldt herude, der er masser af sne. Sådan er det. Og den ønsker ikke kontakten, og så er det lykkes for den. Nu skal vi jo vise noget helt andet. Og det spil, der skal i gang nu, det er, at i mangel er bedre. Altså, mor og far er jo ikke, de er jo taget hjem for en times tid siden. Og det vil sige, jeg skal jo egentlig blive hendes bedste ven. Det ved hun bare ikke endnu. Eller en af hendes bedste venner, om ikke andet. Ikke? Det ved hun bare ikke endnu. Og det spil, det går ud på, at der er, jamen, i mangel er bedre, og hun ikke har mor og far, jamen, så er du nødt til at vælge mig. Og det kan godt tage lidt tid. Det kan tage 2-3 timer. Men lad os se, hvordan at det går. Nu går jeg ind, og jeg synes, I skal følge med og se, hvordan at det ser ud. Husk, at det er, at hun... Jeg ved ikke, om hun laver udfald, eller om hun laver det ene eller det andet. Det var fuldstændig ligegyldigt. Vi tager det, som det er, og så kan I følge med og se, hvad er det, vi gør. Kom og følg med en gang. I kommer ind her. Og så beder jeg egentlig bare kameraet om at gå ind. Nu holder jeg for døren, så det er, at hunden ikke render ud, hvis det er. Og så beder jeg egentlig bare kameraet om at gå ind. Og det gør jeg ved, at det er, jeg spærrer egentlig vejen for hunden her. Sådan her, at jeg går ind først, så går kameraet ind. Og så lukker jeg døren igen. Og så er vi bare her. Det allerførste, jeg gør, det er, at jeg sætter mig egentlig lige på afstand her. Lad være at kigge på hende, lad være at gøre noget. Hun kommer hen til mig og lige snuser. Hvad er du for en? Hun har jo snuset til mig før, fordi jeg har taget hende herind. Men det er jo meget mærkeligt for hende at se det der store lys, der egentlig sådan står og lyser på hende. Så derfor giver jeg hende en chance for at lige finde ud af, hey, hvem er her? Hvad er det, der sker? Det gode er, at hun ikke... Det fede er, at hun ikke laver udfald. Det er jo rigtig cool. Men jeg lader hende egentlig bare lige få den ro, der skal til for at finde ud af, hvad er nu kameramanden? Hvad dufter hun af? Og så er jeg her bare, uden at tage den sådan helt store kontakt. Fordi det er det handler om til at starte med. Det er ro på, slap af. Tag det roligt, vis en dæmpende adfærd. Det gør jeg så ved at sætte mig herover. Og hunden, der har det sådan, altså angst på den måde, de, hvad så skat? Hvad så, Mina? Og det gjorde jeg, nu tog jeg bare lige kontakt til hende, fordi hun kiggede på mig. Og så kiggede jeg på hende, hvad så? Og så hovedet væk igen. Fordi det, jeg godt ved, det er, at hun, sådan gør alle hunde, der har det sådan, de siger, jamen jeg må godt snuse til dig, men du skal kraftedeme ikke snuse til mig. Sådan har hun det også med hunden. Selvfølgelig har hun det. Fordi de er egoister og siger, jamen jeg skal bare opnå mit, så skal du lige glemme, om du får dit. I hvert fald, når man har det. Sådan der. Så hun er faktisk allermest nysgerrig på kameramanden derovre nu. Ikke? Og hun var henne. Altså, jeg kan jo ikke gå hen til hende og sige, hey, vi vil gerne en hel masse, fordi jeg skal ikke overtræde hendes grænse der. Hun skal have lov ligesom at finde ud af, hvem har været, og hvad sker der. Og de der støvler har hun duftet til, da hun skulle herind. Så det, jeg godt vil, det er at vise så dæmpende adfærd som overhovedet muligt. Det vil sige, jeg kommer helt herned til hende. Hej, skat. Der. Ja, det var godt. Og der. Sådan der. Lige så stille og roligt. Og det her, det gør hun selvfølgelig. Hej skat, det gør hun selvfølgelig i mangel af, at hun har sin mor og far. Så siger hun, jamen prøv at høre her, jeg er sgu nødt til at være, fordi hun kan godt høre, der er, det ved hun, der er 3 andre hunde herinde også af min egen, som er inde ved siden af, og dem kan hun godt høre. Og så kan man sige, jamen når hun nu har det så svært, som hun har,
med andre hunde. Hvorfor kan de så være med til at berolige hende? Jamen det kan de, fordi der, de ligger og tykker på et tykkeben, og det kan hun også høre og mærke. Og når der er tid til det, altså til det her med at tykke på et tykkeben, jamen så kan det ikke være så slemt. Hun går hen, og så her, der søger hun rent faktisk sin beskyttelse. Og det er lige præcis det, jeg gerne vil opnå. Det er, at hun kommer herhen, lige så stille og roligt. Du kan se, altså, det her kunne jeg ikke for en time siden. Da vi fik hende og kom ind. Vi havde hende, hvad vi gør anderledes med hende, end hvad vi har gjort med andre hunde, det er, at vi har taget hende med ind i konferencen, da mor og far var her. Det gør vi normalt ikke, men jeg tænkte, det ville være rigtig godt for hende, og der har hun fået lov at tulle rundt i konferencelokalet, hvor vi var, og der satte hun så selvfølgelig hen til mor og far. Hun kunne godt lave et par target med mig og sådan noget, men på et tidspunkt, så stod hun også lige og viste tænder og sådan noget, hvis man gjorde det for hurtigt. Men det her, det er simpelthen, hvad så skal det her, hun er lidt stresset. Men vi gerne have, at hun slikker sig om munden sådan, og siger, jamen, jeg har ikke nogen dårlige hensigter, jeg har, altså, at hun ikke har. Ikke? Hun er lidt stresset, og det kan vi høre på den der måde, hun siger. Hun er også en lille smule våd om munden, ikke? Og det er ikke, fordi hun har drukket vand. Det er, fordi hun er lidt stresset. Og det er også fair nok. Men nu skal hun jo være her i 14 dage. Og så skal vi jo arbejde på fuld tryk med at få en forvandling ud af hende. Og jeg kan jo ikke starte med at lave en forvandling, hvis ikke at jeg bliver hendes bedste ven. Og jeg kan beskytte hende, forstå på den måde, så det er, at hun ikke selv skal tage alle de her løsninger og sige, jeg skal lige købe dem væk. Jeg skal vise hende, at det skal jeg nok gøre, hvis der er noget, du er nervøs for, og noget, du er bange for, jamen, så kom hen og vær ved mit venstre ben. Det er der, jeg kan passe på dig, skat. Hun er meget nysgerrig på kameraet, ikke? Jeg prøver at klikke hende lidt. Det ved hun jo ikke rigtig, hvad jeg er endnu og sådan noget. Så ja, det var godt, skat. Kom. Sådan det her. Ja, det var godt. Kan du se, om hun gider tage en godbid? Det er også sådan et... Nej, det gider jeg ikke. Jeg kan snuse til den. Ja, det var godt. Se, det her, det er sgu meget fint. Hun siger, det der med, at du rører mig, og du er... Det er sådan lidt, når jeg går der ned af siden. Det er faktisk, hun kan faktisk bedre have... Altså, hun vil hellere have, at der man gør det herop. Det kan virke sådan lidt åndssvagt. Men hernede af siden kan være sådan et angreb. Det er også der, hvor hunden, de gør det ved hinanden. Så derfor. Og køre hånden ned ad siden er sværere for hende, end at jeg egentlig sidder og gør det herovre. Og det jeg så også godt vil, det er at køre der. Kan I se, tungen kommer frem? Ja, sådan. I det, at jeg kører hænderne hen over hendes mundvig her. Ja, det var godt, skat. Så slikker hun og fortæller mig, at prøv her, jeg har ingen dårlige hensigter. Det her, det skal nok gå. Hun viser underdanighed, altså agtig, sådan lidt. Ikke kun under dagenhed. Det kan også være, at hun siger, jamen, vi er gode venner og alt det her. Det kommer an på, hvor hunden den er. Altså, hvad det er for en slags hund. Men husk, hun er jo i dyb træning nu. Og det her er altså det første, vi gør med hunden, der har det sådan her. Og der handler det jo for mig om at vise så dæmpen adfærd som overhovedet muligt. At hun slet ikke laver adfærd. Eller at hun slet ikke laver udfald af det her. Det er jo rigtig godt. Og hun må mægtig gerne komme hen og slikke mig i ansigtet og sådan noget. Det vil være rigtig dejligt. Sådan der. Ja, det var godt, skat. Sådan der. Det var godt. Sådan der. Sådan der. Det var godt, skat. Og det vil sige, jeg har jo ikke en kinamands chance for at hjælpe hende, hvis ikke jeg er hendes bedste ven. Men jeg skal til gengæld også guide hende og lede hende. Så det vil sige, at når hun på et eller andet givet tidspunkt vil lave nogle udfald imod et andet menneske, hun skal jo møde mennesker og hunden hende her. Hun skal sådan set også med ind til vores egen hunde og se, hvordan at det foregår derinde. Jamen, der skal jeg have lavet nogle alternativer til, hvad hun skal gøre, i stedet for at lave udfaldene. Og det er dem, vi skal træne først. Og dem træner vi jo ikke, når der er mennesker. Og vi træner dem jo heller ikke, når der er hunde. Hvad så skal det? Altså, ja. Vi træner det jo ikke, når der er mennesker, og vi træner det heller ikke, når der er hunde. Fordi vi skal jo ikke træne det, når vi har brug for det. Vi skal jo træne alle tingene, så hun kan blive dygtig til at trække de her ting op af hatten, når vi får brug for det. Og det er sådan, at jeg synes, at vi skal træne hunden i min verden. Det er, at vi skal arbejde med alternativer hele tiden. Sige, jamen, vi ønsker ikke, at du laver de her udfald, eller det er ligegyldigt, hvad hunden har. Så skal vi vise den, hvad vi så gerne vil have i stedet for. Men ikke i situationen. Den skal, ja, det var godt, skat. Ja, det var godt. Og så snuser hun. Ja, hvad er det? Ja, hvad er det? Det er mikrofonskærne. Men ikke i situationen. Vi gør det ikke i situationen. Vi gør det,
når vi ikke har brug for det, så træner vi alle de her ting. Og det var faktisk meget fedt det her. Jeg synes, det er rigtig cool, at når jeg går væk, så går hun med. Hun har jo allerede fundet ud af, at hey, ham der Henrik der, ham, jeg skal jo bruge en eller anden, så jeg napper sgu ham. Så, men nu prøver jeg, når, imens hun sidder her, så prøver jeg lige at rejse mig. Lige så stille og roligt, ikke alle de her hurtige bevægelser. Hvad? Lige så stille og roligt, gå væk fra hende, og se, hvad hun så gør. Jeg flytter mig. Flytter mig herhen, og flytter mig hen på den anden side af hendes kurv. Og hvad gør vi så? Ja, det var godt sket. Sådan der. Kom her. Ja, det var godt. Kom her. Det var godt sket. Det var godt. Det her, det er jo rigtig dejligt, at hun gør det her. Hun tilvælger jo mig det her. Det er den her. Hun får lov at snuse, hun får lov at være. Og det er rigtig, rigtig vigtigt. Det kan jo være lidt svært for jer andre at tænke, jamen hun er jo ikke aggressiv. Jeg har set det. Der er ikke, det. Og nej, hun er heller ikke aggressiv. Hun er bare nervøs. Og det er jo det, vi skal have. Vi skal egentlig have givet hende brystkast på den fede måde, og det er det, det handler om. Så jeg vil arbejde videre med hende. Jeg vil blive herude i en halv times tid. Og kæle og være. Og bare sige, jamen prøv at høre, det er sgu fint det også. Så bygger vi op. Vi bonder. Hende og jeg, vi skal bonde, så det er, at jeg kan sige til hende, hey, prøv lige at se her, nu gør vi det her, nu gør vi det her, nu gør vi det her. Og det kan I egentlig bare følge lidt inde på Facebook, fordi vi er jo lige gået i gang, og vi har 14 gode dage til at arbejde. Så det er altså sådan, at vi gør, når hunde de er angst og nervøse, og de laver udfald mod andre hunde. Så bygger vi det op sådan her, og så starter jeg sådan. Så nogle gange skal der altså lidt professionel hjælp til, når vi ikke selv er i stand til at løse de her ting, som der er. Sådan en gang imellem, så skal vi have sådan et time-out, et break. Hvis vi ikke kan gøre det selv, så må vi få nogen til at hjælpe os til, hvordan vi kan bryde en vane, og hvordan vi kan komme videre omkring det her. Og det er så det, som sådan en som jeg hjælper med. Og det er jeg glad for, at vi kan være en del af, og få rykket hundene hen, så det er, at de faktisk får et bedre hundeliv. Fordi hun skal jo ud og løbe sammen med andre hunde. Lurer mig, om hun ikke kommer ud og være social sammen med nogle af mine hunde. Det synes jeg kan mærke på hende, det kan hun godt. Hun har ikke mødt dem, altså fysisk, men det kommer hun selvfølgelig til. Altså, når hun kan sine alternativer. Det her med, hey, jeg er nervøs, jeg er bange, jeg skal ikke lade udfald mod dem, sæt dig hen ved min side. Ligesom hun gør nu, det er fint. Her passer jeg jo på hende, men jeg passer på hende nede på jorden. Jeg passer jo ikke på hende oppe i, du ved, op og så her, og så har jeg dig her. Fordi at det skal vi ikke. Jeg kan passe på dig, mens du sidder dernede. Hun skal jo videre end det her. Hun skal ud og lege. Hun skal ud og være sammen med de andre, ikke? Når vi kommer så langt. Og så skal hun finde ud af, at mennesker er helt fantastiske. Dem kan der rent faktisk falde en god bid ud af. Altså af menneskerne. Hvis hun tilbyder sig på den rigtige måde. Og det skal vi jo så bare vise som forældre. Som mor og far. Og sige til vores venner, eller dem vi møder. Og sige, hey, vil du ikke lige give min hund en god bid? Du ved, lige lave en target på den. Og en target ser jo bare sådan ud, at det er, at vi tager hånden herud. Ikke? Du kan godt se det. Det er jo ikke, fordi hun ikke kan, men lige nu vil hun jo ikke gøre det. Vel? Men så skal hun trykke på hånden og sige, hey, og så får hun gået ved. Ikke? Og så har det jo hende, der har valgt den fysiske kontakt med det fremmede menneske, uden at bide dem. Prøv at høre. Så er vi på vej. Ikke? Så det vil jeg godt til at starte med. Så vi bygger op, og så kan I andre jo følge med. Flytter mig lige igen. Bare for at få hende til at følge mig. Sådan der. Se, jeg skal lige se, om jeg kan få hende herop. Kom, skat. Sådan der. Det kunne vi godt. Kom her. Ja, det var godt, skat. Sådan der. Ja, det var godt. Sådan der. Nu gider hun også tage godbidderne, ikke? Og nu spiser hun den. Det er rigtig godt.